Altså, vi er jo splittet, og fordi folk er blevet lidt egoister. Vi har nok i os selv. Og hvis man så prøver at lave en gadefest, så man kan se, at altså, der er andre, og vi bor så mange forskellige nationaliteter her, så kan vi lige så godt få det bedste ud af det jo, i stedet for bare at stå og se skævt til hinanden. Og det kunne være sådan en fest, det kunne ryste sammen igen, for at se, at der er stadigvæk noget i det hele, ikke? Jeg tror, der kommer rigtig mange mennesker for at støtte op om det. Jeg kunne se, hvor mange der kom for at støtte op om mig i det her ting. Og så fordi de mener også, at det er en god sag, ikke? Så ligesom at støtte op om det, ikke? Så... Men alle er velkommen til at optræde med et eller andet. Det er jo lige meget, hvad det er. Altså, bare vi får noget aktivitet i gaden igen, ikke? Og så håber jeg kan læne mig tilbage og sige, Jane, det var fandme godt gået.